Hej alle sammen. Mit navn er Kurt Poulsen med kaldsignalet Oscar Solo 7 Oscar Uniform. Jeg vil bringe jer til DRC Ham Radio 2012 udstillingen i Frederikshavn. Jeg havde fornøjelsen at møde Tom og Jan for første gang personligt. Lad os notere os, hvor travlt disse to herrer havde lørdag morgen. Do it again. Yeah. Yeah. Yes, yes. Hello, welcome to the Ham Goddag, Radio og velkommen til Ham Radio 2012 og Tom Beyers præsentation af VNWA. Mit navn er Jan Fadøn fra SDR Kids, og jeg er overbevist om, at du vil finde Toms præsentation om VNWA's udvikling, om nye funktioner og nogle eksempler på nyskabelser interessant. Inden Toms præsentation er der et afsnit, der giver et indtryk fra SDR Kids stand på Ham Radio 2012. Tak til alle, der besøgte vores stand på denne radioudstilling og delte jeres erfaring med os omkring VNWA. Det var dejligt at møde jer. Jeg vil gerne takke Tom for at lave og afholde præsentationen, men også takke Kurt Poulsen, OZ7OU, for at have brugt tid og energi med at producere den engelske udgave af den originale tyske version, som han tidligere udsendt på YouTube. God fornøjelse. Når der i oversættelsen bliver sagt jeg, så er det Tom, der omtaler sig selv. Første opgave var at finde et større mødelokale, i det Tom havde bestilt et lokale til 50 personer, men det, der blev stillet til rådighed, var ikke stort nok. Jeg tror faktisk, vi var mange flere end 50 personer under præsentationen. Ham Radio 2012. Udviklingen for DG8 SAQ Vector Network Analyzeren samt nye muligheder for VNWA3. Lad os komme i gang, og lad mig først og fremmest byde jer alle sammen velkommen til min præsentation. Jeg er overrasket over, at så mange er mødt op, helt uventet, men naturligvis dejligt at bemærke. Nogen kender mig, andre ikke. Mit navn er Tom Beyer, og jeg er ansat ved Universitetet i Ulm, hvor jeg underviser i matematik og fysik. Jeg er også radioamatør, siden jeg var 18 år. Jeg har haft tidligere professionelle ansættelser, hvor jeg arbejdede med højfrekvensteknologi, først hos Siemens, senere Epcos. Nå, men lad os få startet. Lad mig introducere agendaen for præsentationen. Først, hvad er S-parametre og hvordan bruges de? Dernæst, hvordan virker VNWA'en, og hvordan blev den til? Og endelig, hvad er der af nye funktioner, med nogle viste eksempler. Med hensyn til S-parameter, så handler det om bølger. Og her ser vi en elektronisk enhed med input og output, hvis elektriske egenskaber vi kan sammenligne med en linse, hvor der på venstre side ses indfaldende lys, hvor en del heraf reflekteres, og en andel absorberes i linsen, og resten udsendes fra linsen på højre side. Alle bølger, som har retning mod linsen, kaldes A, og alle bølger med retning væk fra linsen kaldes B. Venstre side benævnes med nummer 1, input, og højre side med nummer 2, output. Samme model kan benyttes for den elektroniske enhed, her indsat i en kabelsektion. Her ses et typisk testobjekt, i dette tilfælde et krystalfilter, symboliseret ved en firkant, hvor vi har de indgående bølger A1 på venstre side og A2 på højre side, samt de udgående bølger B1 på venstre side og B2 på højre side. S-parameter er forholdet mellem B- og A-bølger. Fire forskellige forhold kan dannes, hvor S1 er B1 divideret med A1, S21 er B2 divideret med A1, S22 er B2 divideret med A2, og S12 er B1 divideret med A2. Testobjektet kan således fuldstændig beskrives ved brug af disse fire S-parameter,
indeholdende både amplitude og faseinformation. Dette billede viser S11 lig B1 divideret med A1 for et testobjekt, hvor vi har den indkommende bølge A1 og den reflekterende bølge B1. Absolut værdien for SS1 er returtabet, eller også kaldet return loss, her vist i dB, og som kan se ud som på det blå spor på billedet. S11 kan også udtrykkes som standbølgeforholdet VSWR Voltage Standing Wave Ratio, baseret på de samme data, men blot omsat i henhold til den viste formel. S21 er gennemgangsfunktionen B2 divideret med A1, og på billedet kan ses, at båndpasgennemgangstabet eller dæmpningen er lille, og uden for båndpasområdet er dæmpningen stor. Vores VNWA og for den sags skyld enhver VNA kan måle disse S-parametre. S11 måles ved, at en udgående bølge A1 leveres fra TX-out til testobjektet, og den reflekterende bølge B1 måles. Den del af den udgående bølge, der ikke reflekteres, transmitteres gennem testobjektet og bliver målt af RXN, og som danner grundlag for S11. Det er som sådan ikke svært at forstå. Hvordan virker en VNWA? Den består af tre principielle byggeklodser. For det første har vi den programmerbare signalgenerator som kilde, og for det andet tre modtagere, som kan måle amplitude og fase, og som måler den indgående bølge, den reflekterende bølge og den transmitterede bølge. Og for det tredje har vi et kontrol- og skærmvisningssystem, som styrer VNWA-hardwaren, samt regner på måleresultaterne og viser dem på skærmen. Jeg har benyttet en DDS, Direct Digital Synthesizer, som den programmerbare signalgenerator. De tre modtagere består af tre Gilbert-celler. Bemærk, at mixerinjektionen også kommer fra en programmerbar DDS. Mellemfrekvens IF-delen består af PC'ens lydkort. Kontrolfunktioner, databeregninger og skærmvisning udføres også af PC'en. Et blokdiagram viser refleksionsmålebroen, som måler den fremadgående bølge, målt af M2, og den reflekterede bølge, målt af M1. Den transmitterede bølge leveret til RX1 måles af M3. Øverst diagrammet ses en omskifter, som er nødvendig for at multiplexe to af de tre signaler til PC-lydkortet, da et standard lydkort kun har to kanaler, stereo. Med dette koncept kan vi måle enten S11 eller S21, men ikke samtidig. Det første problem, jeg skulle løse, var, at det ufiltrerede DDS-spektrum indeholder et stort antal aliasfrekvenser, som alle blandes til den samme mellemfrekvens, som for det ønskede signal F-out, og symboliseret ved frekvensafstanden mellem de røde og sorte lodrette streger. EF'en er 1,2 kHz, og som vist på billedet. En traditionel løsning er at undertrykke alle uønskede signaler over Nyquist-grænsen med et lavpasfilter, som begrænser det brugbare frekvensområde til under det halve af klokfrekvensen. En alternativ løsning er at lade RF-DDS og LO-DDS køre med forskellige klokfrekvenser. På den måde blander de forskellige aliasfrekvenser sig ikke længere til den samme mellemfrekvens, IF, men til andre frekvenser, symboliseret på billedet med de afvigende afstanden mellem de røde og sorte lodrette linjer. Og på den måde kan det brugbare frekvensområde væsentligt udvides ud over Nyquist-grænsen. VNWA1, som nu vises, var platformen for at udføre disse eksperimenter. Sådan en VNWA1-konstruktion var ret praktisk for disse eksperimenter, og jeg demonstrerede den for mine venner og kolleger på universitetet. Min ven professor Schumacher mente, at et sådan apparat var ideelt som et studenterprojekt. Men den skulle ubetinget have kontinuerlig frekvensdækning op i UHF-området, og den skulle kunne reproduceres i mere end et eksemplar. På det næste billede vises de opstillede designkrav. Frekvensområdet kontinuerligt til over 500 MHz, reproducerbar konstruktion og udlagt på en printplade, lavest mulig pris. Og nu et par bemærkninger om hullerne, gaps, i frekvensspektret. En DDS producerer 0 output på klokfrekvensen og harmoniske af denne, uanset hvad frekvens den er programmeret til. Løsningen på dette er simpelthen at bruge variabel klokfrekvens på en sådan måde, at der altid er maksimalt output fra begge DDS'er for den aktuelle målefrekvens. Resultatet af alle disse overvejelser blev til VNWA2, som vist her.
Den bliver styret via PC'ens parallelle printerport, via DB9-connectoren øverst på printpladen, og signalbehandling udført af et eksternt lydkort. Med kontinuerlig frekvensdækning fra 1 kHz til 1,3 kHz er det dynamiske område større end 90 dB til 500 MHz og 60 dB over 500 MHz. Både måling af S11 og S21 kan udføres. Dette er grundkonceptet for VNWA'en og som sådan uændret til dato. I 2009 blev en vigtig milepæl nået, idet Jan G0 BBL fra SDR Kids begyndte at markedsføre VNA'en som byggesæt. Vi fandt hurtigt ud af, at den parallelle PC-printerport langsomt blev udfaset, og stereo-line-input, især på bærbare PC'er, blev ændret til mono-input. Vi skulle finde en løsning, og det førte til en USB-interface, som kunne forbindes til PC'en med blot et enkelt USB-kabel, som også omfattede strømforsyning af VNA'en med 5 volt. En USB-lydchip er integreret på printpladen, så brug af PC'ens lydkort ikke længere er nødvendig. Det næste logiske skridt var at integrere det hele på et printkort. Det endelige resultat ses her som VNWA3 med det hele på et printkort. TX- og RX-portene ses forneden til venstre og højre, dernæst de to DDS-chips, efterfulgt af de to funktionskontrol-chips. En yderligere forbedring for VNWA3 var indførelse af en 12 MHz TCXO for at forbedre frekvensstabiliteten, som indførelsen af en programmerbar clock pre-multiplier. For oven til højre ses TCXO, og i midten den nye 12 MHz programmerbare clock pre-multiplier med multiplikationsfaktor fra 2 til 8, som også giver mulighed for at forbedre undertrykkelse af støj og støjimpulser. Dette billede viser en sammenligning, hvor VNWA2 støjpulserne ses på det blå spor, og for VNWA3 ses på det røde spor, at der er en væsentlig forbedret undertrykkelse på grund af en mere kompleks clock pre-multiplier switching metode. Yderligere så er der nu en VNWA3E, hvor E står for expansion, det vil sige udvidelse. Denne indeholder et yderligere printkort udstyr med en ekstra USB-lydchip, som gør, at man kan måle S11 og S21 samtidigt, hvilket reducerer måletiden med 50%. For oven til højre ses en RJ12-connector for eksterne udvidelsesforbindelser, hvor du for eksempel kan styre et transferrelæ eller et hjemmelavet testsæt med samme funktion, så man kan måle alle fire S-parameter fuldautomatisk, uden at skulle vende måleobjektet for baglæns eller reverse-målinger. Det er også muligt at forbinde et eksternt klokkesignal for endnu bedre frekvensnøjagtighed. Mere om det senere. Lad os kigge på nogle anvendelseseksempler. En af de primære anvendelser for en VNWA er impedansmålinger. Billedet viser et typisk spor for en impedansmåling. De bedst mulige metoder herfor vil blive vist på de næste billeder. Den mest almindelige måde er at forbinde den ukendte impedans til TX-porten, dernæst måle S11 og beregne impedansen herudfra. Den interne målebro, også kaldet bridge, er optimeret for 50 ohm, idet når den belastes med 50 ohm, giver broen intet output. Det betyder, at for impedanser tæt på 50 ohm er målebroen meget følsom, men når man måler 1 eller 100 kilo ohm, så er nøjagtigheden en del ringere. En anden metode er at måle strømmen, der løber gennem den ukendte impedans, ved at bruge RX-porten som strømmåler, og hvor TX-porten er brugt som spændingskilde. Når den ukendte impedans er høj, så er strømmen væsentligt afhængig af den ukendte impedans og målingen følsom, hvorimod når den ukendte impedans er meget lavere end udgangsimpedansen af TX-porten, så ændrer strømmen sig ikke meget. Denne metode er meget fint for måling af høje impedanser, f.eks. måling på små kondensatorer, men for lave impedanser er nøjagtigheden ringe. En fordel er, at man kun behøver at lave en S21-kalibrering. En ulempe er, at den ukendte impedans ikke må have stel- eller jordforbindelse. En tredje metode er at måle spændingsfald over den ukendte impedans, hvor RX-porten måler spænding, og TX-porten bruges som strømgenerator, en skøn ikke ideel. Denne opstilling er perfekt for måling af lave impedanser, tæt ved en kortslutning, men for høje impedanser ændrer spændingen sig ikke meget. Den fjerde metode er at kombinere de to tidligere måleprincipper ved at måle RF-IV
hvilket skal forstås ved, at man måler RF-strøm og RF-spænding hver for sig, og dernæst beregner koefficienterne. Måling af alle typer impedanser kan udføres, både høje og lave impedanser. Automatisk måling kan udføres ved at benytte et RF-IV-testhead, som kan købes til en fornuftig pris hos Ivan Makarov i Canada, som styres af VNWA-softwaren, således at I- og V-måling udføres uafhængigt, skiftevis for hver frekvensgennemløb. For at sammenfatte har jeg taget tre modstande på 0,1 ohm, 51 ohm og 100 kiloohm og forøget deres værdi med 10% og beregnet indflydelsen på måleresultaterne afhængig af målemetoden. Ved S11-refleksionsmåling ved 50 ohm er der en enorm indflydelse, ellers næppe synlig. For I-måling udmærket ved høje impedanser og for V-måling udmærket ved lave impedanser og for IV er der den samme gode følsomhed for alle impedanser. En vigtig rolle for alle metoder er naturligvis kalibrering. På dette billede vil jeg vise en ikke særlig kendt indflydelse. Her har jeg målt en SMD-kondensator på 100 pikofarad over et frekvensområde fra 10 til 60 MHz med en opløsning på 0,1 pikofarad per deling. Det øvre blå og røde spor viser seriemodstanden af kondensatoren, som repræsenterer kondensatorens tab, og den eneste forskel er, at modellen for load-kalibreringsstandarden for det røde spor er defineret som ideelt 50 ohm, mens for det blå spor er der tilføjet en inductans på 2 nanohenry. 2 nanohenry er en meget lille impedans, mindre end 1% af load-standardværdien. På trods af det er fejlen på 50% for seriemodstanden, mens kondensatorens værdi ikke synligt ændrer sig. Det betyder, at selv den mindste ændring i kalibreringsload-modellen har stor indflydelse på seriemodstanden og dermed den målte kondensators Q. Da den imaginære del for en load-standard i almindelighed er svær at bestemme og ofte ukendt, så er det meget essentielt at have en kvalitetsstandard til rådighed for sammenligning for at få den fundet og defineret. Redningen af en ny kalibreringsmetode, kaldt LLC, opfundet af Hewlett Packard for længe siden, men ny for mig. Det er muligt at reparere denne modelfejl ved at introducere en ny yderligere kalibreringsstandard, f.eks. en kondensator. Den eneste betingelse er, at den ekvivalente seriemodstand, ESR, for kondensatorstandarden skal være kendt. Hvis ESR er 0 ohm, så virker metoden bedst muligt, da der herved ikke kan opstå nogen fejl. Så kondensatoren, der benyttes, skal have et meget højt Q. Med den falske model for load-standarden ser vi, at det blå og røde spor nu passer sammen og demonstrerer, at fejlen er blevet repareret, når den nye kalibreringsmetode benyttes, og som netop er blevet introduceret i den nye 36.8 testversion af VNWA-softwaren, og som vil blive introduceret i den næste officielle softwarefrigivelse. Og nu til noget helt andet. Hvis du har et ur, så ved du altid, hvad klokken er. Hvis du har to ure, så kan du aldrig være helt sikker på, hvad klokken er. Jeg har to rubidium-standarder, og jeg var interesseret i at se, hvor synkrone de løb. Ideen var den følgende. VNWA3E har et eksternt klokkeinput, og den ene rubidium-standard er forbundet til dette eksterne klokkeinput. En vilkårlig testoscillator kan forbindes til RX-porten, og man kan så måle faseændringen af testsignalet i forhold til referencesignalet, og efterfølgende beregne frekvensforskellen i forhold til den nominelle frekvens. På dette billede har jeg undersøgt, hvor nøjagtigt frekvensen kan måles med VNWA3. Ved at måle fasen over 1 sekund af den interne TXO i forhold til den selv. Da frekvensforskellen vil være 0, er det VNA'ens nøjagtighed, vi måler, og ved 3 på hinanden følgende målinger, så fandt jeg en nøjagtighed på omkring plus minus 10 mikrohertz. At måle en frekvens på 1 sekund inden for 10 mikrohertz med en konventionel frekvenstæller er en meget vanskelig opgave. Her ser du målingen af frekvensforskellen mellem de to rubidium-standarder. Det røde spor er faseforskellen som funktion af tiden. Hældningen af sporet, som er en ret linje, er udtryk for frekvensforskellen. Det grønne spor er den beregnede frekvensforskel.
Støjen skyldes den numeriske beregning af de afledte og andre støjbidrag. Det er muligt direkte at aflæse frekvensforskellen, forudsat at frekvensbandet er 0 Hz. På den måde måler vi ved den samme frekvens, mens tiden forløber fra venstre mod højre, og da faseforskellen ikke er 0, men langsomt drivende, så er frekvensforskellen beregnet til minus 2,5 mHz og frekvensvariationen omkring 300 mikrohertz, da selv en rubidiumstandard ikke er helt stabil. Eksperterne afbilder oscillatorstabilitet med en såkaldt Allan-deviationskurve, som jeg fandt på hjemmesiden for NIST, det amerikanske nationale institut for standarder og teknologi, og som vist på billedet. Her ses et ret så dramatisk spor. Jeg har målt den interne VNWA3-TCXO imod en rubidiumstandard. Det grønne spor viser frekvensforskellen, og det ser ret dramatisk ud, ikke sandt? Dog læg mærke til, at frekvensopløsningen er sat til 0,25 Hz per deling. I alt er frekvensfejlen minus 3 Hz, ekvivalent til minus 0,3 ppm. Specifikationen for TCXO'en er 2 ppm, så det er okay. Vi har nu set, at vi kan måle frekvenser meget nøjagtigt. Nogle blandt tilhørende foreslog at vise start- og stoptiden i stedet for start- og stopfrekvens. Det er nu indført senere, da det var en god idé. Endnu en funktion for VNWA er tidsdomænemålinger. På billedet ser vi en serieforbindelse af tre koakskabler med karakteristiske impedanser på henholdsvis 75 ohm, 50 ohm og 25 ohm, og den sidste med åben ende. Det blå spor viser en refleksionsmåling i frekvensdomænet, og det er ikke særlig informativt at se på. Dog kan vi konvertere frekvensdomænemålinger til tidsdomæne, som vist med det grønne spor, og vi kan nu ret nøjagtigt måle længden af kabelstykkerne samt deres karakteristiske impedanser til 72 ohm for det første, 49 ohm for det andet og 26 ohm for det tredje kabel. Min ven PR4TIM har udført en interessant måling af en defekt juletræs lyskæde for at finde den defekte og afbrudte pære. Det næste billede viser målinger på en kagedåse, der fungerer som en kavitet, og de ingeniørstuderende kunne hurtigt beregne resonansfrekvensen. Ved at indsætte data i den viste formel for den laveste resonanstilstand, findes frekvensen til at være 1209 MHz. Ved at måle resonansfrekvensen med VNWA, ses den at være 1210 MHz. Hvad sker der, hvis vi fylder kagedåsen op med materiale? Hvis vi tilføjer materiale inde i kagedåsen, så forøges epsilon-værdien, ikke mere alene luft, og frekvensen falder, som vi tydeligt ser på det røde spor. Hvad kan det bruges til? Ja, rigtig gættet. Det kan bruges som niveauindikator for, hvor meget materiale der er inde i. Der er folk, som interesserer sig for sådan en niveauindikator, og sådan en organisation er NASA. Forestil dig en raket i det ydre rum, hvor der ikke er nogen tyngdekraft. Det flydende brændstof i en rakettank vil svæve rundt, og en normal niveaumåler, en svømmer, kan ikke bruges. Den eneste brugelige metode for at bestemme niveauet, er at måle kavitetsresonansfrekvensen for rakettanken. Og det er præcist, hvad herrerne ved NASA har gjort. Her ses et ægte rakettankspektrum målt med VNWA3. Det er ikke en vittighed, og det er meningen, at VNWA3 skal op og flyve med raketter for at evaluere metoden. Vi er tæt på afslutningen af min præsentation, og for at summere kan fastslås, at VNWA3 og VNWA3E er fleksible instrumenter, som har et professionelt potentiale, og som også bruges i industrien og på uddannelsessteder. For eksempel har vi mange kunder, der bruger VNWA for indstilling af pick-upper til NMR-tomografer. Desuden er VNWA3 i brug på
på alle 5 kontinenter. Jeg ønsker at rette en speciel tak til alle dem, der har støttet os. Der mangler nok nogen i det følgende. Til slut en advarsel. VN.VA'er gør dig afhængig. Mange tak for opmærksomheden.